Ja, på den dejlige sensommer onsdag eftermiddag kl. 14.30 er vi kørt ud for at se en anden slags have. Og Edvard, hvad er det for en slags have, du har her? Jamen, det er sådan lidt af hver, kan man sige. Altså, jeg har prøvet at dele den op i nogle forskellige rum. Og det er jo, har jo klart, altså, at når man laver sådan en have her, så sker det over nogle år, eller rest. Det er sket fra 1970, hvor vi så kom hertil. Så den udform, den har i dag, det er mange års forskelligt arbejde. Du har utrolig mange latinske navne, eller ja, det der på det hele, men du kan dem altså? Det er sådan noget husmandslatin, det her, det må jeg sige. Det er dem, der kan latin, de griner nok. Men altså, jeg prøver ligesom at når man skal snakke med andre mennesker, så er det egentlig meget rart også at kunne lidt af det. At det er det navn, som den oprindelige har planten. Ja, man kan godt dupere folk, ikke? Det kan godt en gang imellem, men dem, der kan latin, kan man jo ikke dupere, så. Hvad er det for et udmærket træ, du har i baggrunden her? Det er en busk, det er en buddleja. Den er faktisk næsten 30 år gammel, og den bliver kappet ned her hver forår til en halv meter over jorden, og så kører den bare igen. Den. Er det ikke det, der er en utrolig bunke sommerfugle i? Jo, men den, mange af de sommerfugle her, nu har jeg catcher lidt sommerfugle også, jeg interesserer mig også lidt for sommerfugle, så jeg følger meget nøje, hvad der sker på den busk her. Men jeg kan godt se i år, der har det knævet lidt med at få sommerfugle frem på grund af det vejrlige, vi har haft. Det har ikke været en specielt god sommer? Nej, det har det i hvert fald ikke, men nu kan jeg se, der sidder en amiral heroppe, og det er jo en sommerfugl, der kommer flyvende fra omkring Nordafrika heroppe til. Det er ikke en, der normalt kan yngle heroppe, så den dør til efterår, og så kommer der nye forsyninger til foråret igen sydfra. Edvard, hvad er det for noget, I har hernede til et sted, hvor I sidder og spiser? Ja, vi lavede det hul der på et tidspunkt, hvor vi havde et stort rhododendronbed, som vi synes nok var lige for tæt på den rigtige terrasse her. Så da jeg så gravede det, flyttede det over på den anden side, der var så tænkte, at det hul må jeg kunne bruge til noget. Og jeg havde jo næsten en meters bagnum i, så jeg var nede i bunden med det samme. Så rækkede jeg sådan en lille spiskrog til, hvor vi rigtig sidder og hygger os ind imellem. Men jeg kan se, at der må altid være dejlige læ dernede. Ja. Det passer også, altså, fordi søndenvinden generer os ikke. Det er jo gerne vestenvinden, og der har vi jo altså en del træer og buske omkring os. Ved du hvad, vi går rundt i din dejlige have? Jamen, det lyder da herligt. Jeg vil meget gerne vise den frem, hvis der bliver lejlighed til at komme hele vejen rundt. Du går meget op i sten. Du har mange forskellige slags stensætninger i haven her. Ja, jeg synes sådan sten. Jeg kalder den gerne sådan de store af dem. Den kalder jeg for en gråmand. Det er sådan nogle herlige ting. Man kan næsten snakke med sten, synes jeg. Og der er jo alle mulige former, fasoner og farver. Så jeg har fået mange det sten hjem over fra vognmanden over i Tostrup. Så der er opbygget nogle forskellige bede, og vi har grænset hele haven med sten også. Så der er lagt nogle kræfter i det der. Det var mens jeg havde dem. Du planter også ind imellem stenene? Ja, men der gør jeg så det, at jeg passer på, at der er godt nok at plante, men det er stenene, der skal ses. Så der bliver klippet og holdt nede hele tiden. Og ligevis skal man passe på, ikke, at stenene de bliver grønne af alger, så de får altså lidt rotalon og lidt forskelligt i løbet af året. Fordi man skal kunne se kampen, når den er der. Ja, du har mange specielle træer herude. Jeg må ikke sige sjældne træer, men du har mange specielle træer herude. Ja, sådan lidt specielt, fordi jeg var heldig at have en god gartner, som døde bort. Nu desværre, han boede nede i Greve, og han havde faktisk nogle gode og spændende ting. Og lige bag ved mig her, der står en Asa Negundo. Det er sådan en, den hedder en amerikansk løn også på dansk. Jeg går lige det der hvide farver. Altså det er skønt i en have at have mange forskellige farver i blade og former og fasoner. Så, men den skal holde temmelig godt nede, så jeg har altid en saks med. Det har jeg øret til alt. Men denne her skal klips, den er lidt specielt. Det er lige ud på efteråret, jeg så forbløder den. Og den store grænlignende træ, der står bagved dig, hvad er det for en? Jamen, det er sådan en meter sekvejer, hvad hedder den, glyptostroboides. Det er jo den, som meter sekvejeren, det er jo også den med de store træer om i Kalifornien. Det er samme familie. Men til denne her, den er jo fundet i 647 eller 748, altså ikke den, der står her. Men den er jo fundet i de kinesiske dale i 748 stykker. Man troede, den var uddød, fordi man har fundet forsteninger af den. Men den gror jo meget, meget fint alle steder. Vi kan se, det bynære miljø, der er den meget, meget stærk også. Men den er nok lige stor nok efterhånden, så jeg bliver nødt til at pille lidt af den her til efteråret. Den har sådan en speciel bark? Ja, den kan godt nok lide at skralde barken lidt af, men selve stammen, det er helt fantastisk. Ja, og så den skal altså ikke helt ned. Vi er meget nødig af med stammen. Edvard, vi skal også lige se på din græsplæne, eller snakke om din græsplæne. Når nu jeg regner med, at jeg piller den store ned, det er så tåler den måske knap så slemt på plænen, fordi nu har vi jo haft vand nok.
Men hvis ikke vi har vand nok, så er det klart, så bliver græs gult. Men altså, så snart det har regnet, og det er lidt overstået, så får det noget gødning her. Jeg vil hellere slå græsplænen næste gang, og så den ser ordentligt ud. Du har ikke en kant, du har faktisk to. Du har både plaster og mursten. Ja, fordi det driller mig lidt med de der sådan, rødder, der går ind under stenene, så jeg prøver ligesom at styre det. Men jeg skal have det græs længere ind til pladskanten, så ikke den ses så tydeligt. Det er det, øvelsen går på. Ja, vi skal lige gøre det færdigt med kanterne, du har her. Nå, jamen, det er jo, jeg går sådan og nusser lidt, og det er ikke fordi, jeg nu er blevet efterlønner, at jeg har så meget tid, men jeg synes altid, jeg har gået og rodet i haven her. Men jeg har lavet noget af noget sibirisk lærk, fordi jeg kunne ikke få det i den størrelse og den udformning, jeg ville have det. Så skal jeg sibirisk lærk op og lave det selv. Og så har jeg nogle andre kanter også der, men det er ligesom mere for at afgrænse selve stenbedet. Fordi solsorterne, det er jo nogle djævel til at få spredt det hele, hvis de får en lejlighed. Og så lægger jeg gerne lidt fiberdug under. Du har også skærver herovre, siger jeg? Ja, jeg har skærver også. Min kone, hun siger gerne, at der er for mange sten, så jeg kan næsten ikke få lov at putte flere ind her, og det skal være en, der holder meget af sten, der skal have den have engang. Det må jeg nok indrømme. Men jeg synes, det er så livligt at se sten. Og det giver mange farver, når de er både, når de er tørre, når de er våde. Og du har mange flere ude i forhaven. Der kan vi gå ud nu. Så står vi et af dine andre stenbede her, Edvard. Det er lidt forskellige sten, du har her. Ja, de er også samlet lidt fra forskellige steder af i landet. Og så har jeg fået de allerstørste. Dem har jeg så fået leveret fra vognmanden i Torstrup også her. Men når man laver sten, så skal man have mange sten. Fordi det er jo det med, ligesom at det ene skal afløse det andet. Man skal få født nogle idéer. Det kan man kun gøre, når man har mange sten. Du har også sømateriale, kan jeg se. Ja, jeg har været nede på stranden, nede på Stævns og hentet noget, men det er jo ikke sådan helt populært at tage for mange sten derude, det må vi jo erkende. Men ellers så går jeg rundt, og alle mine buksbom for eksempel og taxer, de bliver gerne formskåret, fordi jeg kan godt lige holde styr på det. Hvor mange gange klipper du den om året, tror du? Jeg klipper dem en gang. Jeg klipper dem gerne her i slutningen af august. Og så kan der være, at der er nogle lange ekstra skud, der skal pilles af. Men det er jo det med ligesom at få modne skudene inden at frosten kommer, så ikke de går til der. Edvard, er det en arcirbus, der står her, eller hvad er det for noget her? Det er en kornaster, der står her. Den har jeg bare skåret op, så den danner et V, men det vil den vil ikke det samme, som jeg vil, men jeg prøver på det. Jeg mener faktisk, den der rødlige? Ja, den her. Ja, ja, det er en kornaster. Er det? Ja. Men lige foran mig, der har jeg en Gingo biloba, eller biloba. Det er jo også et af de her træer, der kommer ud fra østen af, som er historiske. Det er den, hvor folk de spiser bladene og får bedre hukommelse og på anden vis af mail-industrien. Hvor har du købt den hen? Den har jeg købt her i Greve. Men jeg kan sige, at de står for eksempel i New Yorks gader, og de er meget miljøstærke, så det er et godt træ at have. Så står vi her, det er ligesom japansk inspireret, Edvard? Ja, altså, jeg tør ikke kalde det japansk, fordi det er en stenhave. Hvis man skal lave det japanske, så skal man virkelig op på dupperne og vide noget om det. Men vi har prøvet sådan at kombinere lidt forskelligt også her. Og der har vi lavet en lille vandkunst, som jeg har lagt ur på. Så den starter op kl. 10 om formiddagen, og så slutter den kl. 18 om aftenen. Og det kører den så døgnet om frem til oktober, hvor vi så rækker den af og pakker den sammen for vinteren. Er det ikke svært at få den op? Nej, det er det egentlig ikke, fordi jeg har lavet et lille hul foran, sådan, så jeg kan komme ned og få fat i pumpen. Og det er en af de små pumper, jeg har. Der skal jo ikke så meget vand til. Vi skal jo helst ikke bruge for meget strøm. Er den driftsikker? Meget driftsikker. Jeg har ikke haft problemer med den overhovedet. Nu er den der kørt i 3 år, sådan jævnt godt. Og lige bag ved den, der står en guldelm, guldpyramideelm hedder den endda. Og det er også et fantastisk dejligt træ. Det lyser så smukt op i haven. Men når man nu klipper den, så straffer man den jo lidt, og det vil sige, så har den jo et stort rodnet, så den skyder op alle de forkerte steder, hvor den ikke skal komme. Så det er så minuset ved det at skære for hårdt i planterne. Hvad er det for en blå kugle, du har stået der, Edvard? Jamen, så det var en, vi synes, der skulle ske noget, da vi havde 40 års bryllupsdag. Så vi er jo sådan de her før Kristis modeller, så vi har holdt sammen i mange år. Så der rækker jeg sådan en til her og sat ned. Og så måtte jeg lære lidt om på bedet, så det passede alt sammen. Men ellers så har vi nogle rhododendron igen her i baggrunden. Det er sådan lidt af min passion, det er rhododendron. Og det er igen med hensyn til blomstring og bladformer. Hvad er det for en rød en, du har hernede? Det er en japansk ahorn. En af de fine, som desværre bare, så snart der er lidt vind, så blæser de bladene i stykker, eller også så tørrer de ind og bliver visne.
men den er også til at styre. Alt bliver klippet med saks her. Jamen det er jo så den her dejlige havevandring på den her dejlige onsdag. Og må vi sige, hvordan det er min måned, skal vi finde et nyt offer der. Men jungletrummerne går, så det var en af Edvards naboer, der sagde, at der var en speciel have her. Og det benytter vi os af. Og vi siger tak for denne gang.